Jeg hedder Stig Andersen og kom ind i projektet i 2003 og har så arbejdet med skanseklædning og mange andre ting. Og lidt efter det, så blev jeg jo kasserer, og så blev jeg også projektleder på det. Og efter at vi har haft skibet i Skagen og få preserveret skroget på den med moderne malingstyper, så lykkedes det altså efter en masse arbejde med fin aptering så at få den til at sejle til Randers i august 2012. Og det var jo så lidt af et clou. Og så i år, der har vi den store sejlads, hvor vi er afsted på sådan en odyssé, kunne man kalde det. Først til Flensborg, og så sejle rundt i det sydfynske, og nu er vi så med på Fyn rundt. Pragtfuldt vejr og en hyggelig tur, men også en hård tur med meget arbejde dag ud og dag ind. Og jeg skal da indrømme, at jeg glæder mig til en ferie bagefter.